Danfern er grundlagt på en platform af design, funktionalitet og respekt for den håndværksmæssige tradition og har på møbelfabrikken produceret indretning gennem mere end 100 år. Danfern er blandt de betydeligste danske leverandører af komplette indretningsløsninger til offentlige og private kunder og har leveret kvalitetsmøbler til virksomheder i hele Nordeuropa. Danfern har etableret showrooms i København og Vejle og kan derfor tilbyde personlig og grundig vejledning i hele landet. Danferns egne møbelserie bliver produceret på vores moderne fabrik i Danmark af stolte fagfolk. Her kvalitetssikrer vi hele processen fra råt træ til finish, og der arbejdes ud fra principper om ergonomi, fleksibilitet og lang levetid. I vores produktion er der stor fokus på genanvendelse, og vores materialer er valgt ud med omhu og ansvar for miljøet. Hos Danfern vil du opleve en overskuelig og logisk proces fra første møde til den endelige indretning. Det kalder vi for Danfern-modellen. Gennem optimal rådgivning fra vores indretningskonsulenter definerer vi sammen de ønsker, behov og forventninger, I har for jeres virksomhed. Vi præsenterer en løsning, som vil blive optimeret i tæt samspil med jer, helt frem til aftaleindgåelse, levering og montage. Leveringssikkerhed er af højeste vigtighed for den professionelle virksomhed, og derfor et nøglebegreb i Danferns koncept. Vi lagerfører en væsentlig del af vores produkter, så vi kan efterleve vores kunders ønske om hurtig og sikker levering. Og vores arbejde er først færdigt, når møblerne er tilpasset den enkelte bruger og er blevet en naturlig og optimeret del af jeres arbejdsplads.